Der er ingen tvivl om, dannelsesbegrebet, det ændrer sig jo. I tidligere tider så man måske dannelse som noget, der havde at gøre med at opføre sig fint og kunne tale fransk og så videre. Det er vi heldigvis kommet væk fra. Og der vil altid være en diskussion om, hvad der er vigtigst. Men den diskussion er jo også god i sig selv. Altså selve det at være optaget af, at noget er bedre end andet, og at nogen er bedre end andre. Nogen har talent, og hvis de øver sig, så kan de nå rigtig langt. Det er også en form for dannelsesbegreb. Dannelse er også noget med at acceptere, at vi bliver klogere, og ikke bare, at den enkelte bliver klogere, men at menneskeslægten, hvis man skal sige det højtideligt, at danskerne, at vores generation bliver klogere. Dannelse er jo noget med, at man bygger oven på det, som man tidligere har lavet. At vide lidt om, hvad det er, vi bygger ovenpå. For derved ved vi noget om os selv. Det med dannelse er også noget med koncentration. Noget med at kunne noget til bunds. Og selvfølgelig er der nogle akademikere, der vil sige, at dannelse, det er så noget med at kunne historien og litteraturen og alt muligt andet. Det er alt for snævert. Dannelse, det er noget med at kunne noget til bunds. Og derfor er en håndværksuddannelse nøjagtigt lige så almen som en uddannelse i nogle humanistiske fag som dansk og historie og musik osv. Når man tænker på, hvad det her Danmark er berømt for, så er det jo ikke noget med læsning og klogskab af forskellige art, bortset fra Grundtvig og Kierkegaard og nogle andre. Nej, det vi lever af her i landet, det er ikke mindst godt håndværk. Det er det, vi er kendt på. Mode, mad, design, møbler, arkitektur. Tænk på, hvordan det hele har noget med håndværk at gøre.